Hvis dine sko er blevet snavsede og beskidte, så er det her, du kan lære, hvordan du får den perfekte skopudsning. Du skal bruge en gråbørste, en pudsebørste, en bomuldsklud, noget skocreme, vatrundeller og en papirsklips. Fjern snørebåndene fra dine sko. Fjern nu snavset og alt det beskidte med en gråbørste. Skrub godt til. Gør din bomuldsklud våd og godt fugtig. Tør nu skoene over med den fugtige klud. Vent et par minutter, mens skoene tørrer. Påfør skocremen med små cirkulære bevægelser. Sørg for at komme godt ind i alle kroge og kanter. Hvis dine sko er brune, så brug nogle forskellige nuancer af skocreme, når du pudser dine sko. Det giver en dybere og mere levende glød. Vent mens skocremen tørrer og brug tiden fornuftigt. Og så er du klar til selve pudsningen af dine sko. Her er der tale om Brooks-sko, der har pyntehuller. Brug en klips til at rense hullerne for overskydende skocreme, og sørg for, at alle huller bliver renset. Så skal der pudses for alvor. Du er først færdig, når den matte skocreme er forvandlet til en fin, blank overflade. Nu er du klar til at gå i byen.